Peter Myggen har de surste sokker ind til klokken 5. Hvad sagde du var lille hjelm? Hej, jeg er Potato Head. Hør her, du kan ikke bringe et pis i ko. Hvad sagde du fra lille Buzz Lightyear? Og Mikkel Hansen. Hey, football choice to me. Hør her, Morten Olsen, du kan ikke bringe mit pis i kog. Hvad sagde du? Hvad sagde du, lille Søren Pilmark? Søren Pilmark, Stewart.